ro. Fordybelse. Tid. Vi tager den nok for givet. Som en selvfølge. Ligesom vores natur. Den ligger jo bare der, som den jo altid har gjort. Man kan godt sige, at vi er født forkælet. Og vi ved det godt. Vi er faktisk ret stolte af det. Men vi er nu heller ikke kommet sovende til det. Vi har lært at bruge vores hænder. Og at udnytte vores øs mange gaver. Gaver, vi har lyst til at dele med dig. Uanset tid og sted. Forår, sommer, efterår eller vinter. Alle årstider har deres charme, og vi vil så gerne dele dem med dig.